I en differentialligning går det ud på at bestemme, hvor hurtigt en funktion den vokser eller aftager i et bestemt punkt. Og med andre ord, altså ønsker man at bestemme hældningen af en tangent i det enkelte punkt. Differentialregning kan anvendes som funktionsanalyse. Man kan bruge det til at bestemme funktionens maksimum- og minimumspunkter, funktionens monotoniforhold, optimering af funktioner og meget andet. Differentialregning er også meget anvendt inden for fag som fysikere, ingeniører og økonomer. En differentialligning er en ligning, hvor i en af de ubekendte er en differentieret ligning. I modsætning til normale ligninger leder vi altså ikke efter tal, men efter funktioner, hvor hvis man indsætter dem og deres afled, får vi samme resultat på begge sider af lig med tegnet. Ja, og så vil vi så prøve at vise det med et eksempel, og her vil jeg gøre rede for, at denne funktion e opløftet 2x plus 3 er en løsning til differentialligningen dy dx er lige med 2y minus 6. Og her ved vi så det samme, at dy dx er det samme som f mærket til x. Det første der gøres, det er, at vi differentierer f af x, og her bruger vi den regel, der siger, at e i kx det er differentieret k gange e i kx, og at en eller anden konstant, den differentieret er 0. Hvis det gør, så får man så 2e i opløftet i 2x. Og det bliver altså også vores venstre side, der vi kan se her, at den er dy dx, så får vi altså 2e i 2x. For at finde højre siden herover, så kan vi se, at det er 2 gange y, så vi indsætter altså vores f af x funktion her, og vi får 2 gange parentes e opløftet 2x plus 3 minus 6. 2 gange så ind, og vi får det her, og man kan se, så går 6 ud med hinanden, og vi får også på højre siden 2e i 2x. Så det er altså her, kan man se, at f af x er lige med e opløftet 2x plus 3, det er altså en løsning til dy dx 2 y minus 6, der højre venstre side giver det samme.